Jamen, nøvren er ligesom det her familieforhold, man på en eller anden måde får til hele skolen, og alle de mennesker, der går her. Det er sådan, man kan bare mærke det, når man træder ind, synes jeg, at det er bare liv og glade dage, og vi har det bare godt. Stemningen, den er bare helt fantastisk, og man forstår ikke, man kan have 100 venner på et sted, men det kan man, og man bliver ikke lige tæt med alle, og det kommer man nok ikke rigtig til, men så har du bare måske 50, der var ret tætte på dig, og du bare kan med. Så det er bare fedt. Ja, altså det er bare den der måde, vi er ligesom som en stor familie, som ligesom har respekt over for hinanden, og gerne vil hinanden det bedste. Og det kan man bare mærke, når man altså går rundt. Der er ikke nogen, der er onde mod hinanden. Altså vi prøver ligesom alle sammen at tage hånd om hinanden. Også fordi, hvis du måske var klassens klovn, inden du kom på efterskole, så har du ligesom muligheden for at starte på den frisk, og du kan nærmest forme dig selv helt som du har lyst til, og du bliver accepteret lige meget, hvem man er. Så det er også vildt fedt. Ja, det er nemlig det. Bare det der med, at vi bliver ligesom den her ånd med, at man bliver bare accepteret som hvem du er. Det er ligesom en stor familie. Og det er bare helt vildt fedt. Altså, det,